er så ansat som webgrafiker, det vil sige, at jeg designer hjemmesider. Vi er på Aarhus-virksomheden Boremus, arbejdsplads for 12 veluddannede ansatte, der har det til fælles, at de alle har været igennem psykiske problemer. På Boremus tester hensyn til de svagheder, medarbejderne har, men det til trods leverer virksomheden både højkvalificeret grafisk arbejde og regnskabsarbejde til en række kunder. Du er kommet videre, hva'? Ja, det kan du tro, jeg er. Det ser da godt ud. Man kan sige, at hele fundamentet var, at vi ville prøve at skabe relevant arbejde for personer med en psykisk sårbarhed. Det er ligesom det. Det er jo en helt almindelig virksomhed, som fungerer på helt almindelige markedsmæssige vilkår. Vi konkurrerer med andre grafiske virksomheder, vi konkurrerer med andre regnskabsbureauer. Så på den måde er det en helt almindelig virksomhed. Vi tager bare nogle forholdsregler, som vi kan håbe på, at andre virksomheder også vil lade sig smitte af og også prøve på at gøre på samme måde. Jeg ved ikke, om du synes, at det her fungerer. Det eneste, jeg lige umiddelbart kan se, det er altså det hele. Det skal enten være fedt, eller også skal det være med fed skrift, eller også skal du skrive det hele med almindelig skrift. Vi er egentlig bare en virksomhed, som er så rummelig, som vi mener, en almindelig virksomhed burde være. Og derfor har vi også sagt, at det er en slags demonstrationsvirksomhed. Men hvor vi viser, at det her, det er måden at gøre det på. Og det håber vi selvfølgelig på, at andre virksomheder kan se, at det er vejen frem. Det er en af tingene, der gør, at for mit vedkommende, at jeg føler mig utrolig tryg. At det er okay at have en dårlig dag. Det er okay lige at gå en tur, hvis man trænger til at få noget frisk luft. Og det er også okay at have en dag, hvor man arbejder hjemme. Det er jo den mulighed, jeg har som grafiker. Det ligger jo rent faktisk live på hjemmesiden nu, så hvis der var nogen, der gik ind og kiggede på den, så ville det se sådan ud. Det kan godt skal det være en god idé. Det, der gør en forskel for mig, det er, at jeg får mit liv i faste rammer, og jeg føler, at jeg yder en indsats. Jeg har det godt med det, jeg gør. Det der tror, der er problemet, det er, at der er mange virksomheder, som har en eller anden form for berøringsangst. Og det stammer som regel af, at de ikke ved ret meget om tingene. Hej. Hej så. Er du klar til at tage afsted? Nej, ikke helt endnu. Men går du ikke lige ud og tage en kop kaffe, så kommer jeg. Jeg møder fra klokken 9 til klokken halv 4. Jeg har 25 timer om ugen, og de 25 timer de er fordelt på 4 dage. Det vil sige, så har jeg fri om fredagen. Så op til deadline, så, fordi jeg har det så godt, så kan jeg godt tage nogle flere timer, hvis det er det, der er behov for. Vi har meget kontakt med jobcenter, f.eks. jobcentrene i de forskellige kommuner. Og der fik vi så tilkoblet en konsulent, som ligesom kom ned og besøgte os og hilste på os, så hvem vi var. Og den person var så ligesom vores kontaktperson. Og så tog vi fat i den person, hver gang der var noget. Hende eller han lavede så forskellige opslag til os og fik det til at fungere og tog fat i de forskellige konsulenter, som der nu er behov for. Så var vi fri for at hele tiden skulle ringe rundt til 20 forskellige konsulenter. Det der er vores ambition, det er at prøve at skabe nogle små afdelinger. I stedet for at lave en stor her i Aarhus, så skabe nogle små afdelinger rundt omkring nogle baser, som vi ligesom kan sprede os rent geografisk. Men der skal være det her fokus på, at vi tager de ting med, som har fungeret godt her. Men det handler om det der med at tage det gode med herfra, og det er den her fællesskabsfølelse, det her gode teamarbejde, vi har. I værste tilfælde, så vil jeg nok have havnet på en førtidspension. Så jeg er rigtig glad for, at jeg har havnet her.